Jeg taler meget om bjergene. Eller jeg er begyndt at tale meget om bjergene. Står og ryster lidt. Skælver. Står og stener. Som om der er noget i vejen. Noget man ikke sådan lige kommer udenom. Noget der skal overskues. Noget der skal overkommes. Jeg er begyndt at tale mere i billeder. Det er ikke for at tale udenom. Det er for at komme tættere på, gøre mine motiver tydeligere, mine budskaber klare, for at kunne sige, for at sige, men så alt det, så alt det, så alt det, så alt det larm af alle poserne, der fyldes, og alle fødderne, der render, og al isen, der knager, alle maverne, der knurrer, alt det. Så jeg begyndte at tale mere om skoven. Går og taber mig, stående, står og mister farven. Som om det er noget, man skal igennem. Noget, der skal gennemgås, noget, der skal gennemses, noget, der skal gennemføres. Jeg begyndte at tage fat i rammerne, så jeg kan give plads til billederne, gøre motiverne skarpe og gøre budskaberne tydeligere, for at kunne sige, for at kunne sige, men så alt det, så alt det, så alt det, så alt det larm af alle poserne, der fyldes, og alle sedlerne, der knitrer, alle bomberne, der sprænger, alle fødderne, der render, alle havene, der stiger, al isen, der knager, al kornet, der visner, alle maverne, der knurrer, alt det. Så jeg begyndte at tale mere om stjernerne. Står og taber mig i småting, står og famler omkring mig, som om der er noget, der skal gøres op. Noget, der skal tælles op. Noget, der skal følges op. Noget, der skal rettes op. Jeg begyndte at kigge mit værktøj igennem, så jeg kan rette rammerne ordentligt ud, inden jeg retter rammerne ordentligt ind og gør plads til billederne, gør motiverne tydeligere, budskaberne klare, og endelig kunne sige, sådan så jeg endelig kan sige, men så alt det, så alt det, så alt det, så alt det larm af alle arterne, der forsvinder, alle stjernerne, der falder, alle øerne, der synker, alle stemmerne, der drukner, alle orkanerne, der raser, alle skovene, der brænder, alle undergrunden, der drænes, alle bjergene, der kvæses, alt det.